Hej, velkommen til den her video. I dag der skal vi åbne sådan nogle 2-spillere sjældent pakker. Ja, lad os komme i gang. Den første, det bliver no reaction. Jeg skal bare sidde sådan. Nej, jeg går ud. Farvel. Lidt træls. Næste pack bliver nose pack. Det Kaka. Det var også bare lige lidt lort, det der. Kaka. Man kalder. Bare send til klubben. Ja, det næste bliver en no-pack. Sygt. Det er godt. Det er hans upgrade. Det er godt, det der. Det er godt. Det er hans upgrade. Han kæmper. Jo, han prøver med sin plat. Er I klar? Hvad skal vi gøre? Vi laver kamerapack. Decent flare. Han er god. Okay, vi gør sådan, at vi slukker fjernsynet, når vi åbner pakken. Så. Her er åben. Så tænder vi fjernsynet. Hvad har vi? Hvad har vi fået? Make the crown shake. Come on. Var det godt? Det så jeg ikke. Han er i hvert fald hurtig. Noget af en pace. Vi prøver den ind igen. Det var egentlig skrald. Kryds. Klar. Tryk på samtidig. Buer. Og så tænder vi bare igen. Arne. Nå, ja. Det er egentlig sådan lidt skrald indtil videre. Vi har fået. Det er sådan skrald. Det er din bedste spiller. Ej, nej, 100 på det bedre. Og ja. Hvad gør vi nu? Får vi decent flare? Ja. Fuck. Jeg tror aldrig, jeg lavede de her lortepacks. Nose pack. Og vi dapper. Sølve. Og faktisk næsten, vi har faktisk Jacko! Hans upgrade. Yes, vi mangler sidste pack. Ja. Okay. Vi har lige præcis råd til. Så måske med de her spillere vi har fået, så har vi råd til. Vi så råd til at lave færd. En guldopgraderinger. Så.
ordentligt. Sådan. Nu skal vi... Vi har en lille gruppe, så det er de ordentlige vime og arme og lidt.